Hej alle sammen. I dag er så dagen, hvor Kasper han skal på Højgaard Hestehospital, og jeg er mega, mega skræmt og mega panisk. Så, men jeg har jo lovet, at jeg vil vlogge lidt, så jeg håber, at jeg kan holde til det og sådan noget, og så må vi se, om vi får nogle svar, og hvad der videre skal ske. Men ja, jeg har i hvert fald lovet at filme, så lige nu skal jeg ud og hente både Kasper og hestetræleren, og så skal jeg faktisk forbi, hvor det var, jeg stod før, og hente Bodil, fordi Bodil har lovet at tage med, hvilket jeg er enormt glad for og lykkelig for, så jeg ikke skal være alene. Så ja, det synes jeg bare, det der skal ske nu, så ja. Så er træningen jo klar med Smuld med spåner, så nu skal jeg ud og hente ham. Jeg kan i hvert fald se en Peter. Oh, ja. Hej Peter, hvor er det gjort af Kasper? Jo! Skal du have køre fede? Så er bøffen læsset. Kommer tilbage igen. Åh, hætte. Pas lige på, når du gør det der. I var godt. Skal jeg bare lige hente noget foder, og så gør vi. Vi er bare kommet på en omvej, ikke? Vi aner ikke, hvor vi er. Men der er meget pænt i skoven. Ja. Ja, det er god vej, det her, det kan man. Ej, nu bliver det bare mega glat igen. Hvad? Dumme GPS. Jeg ved, det er hævn. Ej, seriøst, det er virkelig glat her. I don't like you. Ah, nej, GPS'en den hedder, man ved ikke. Så er vi ankommet til Højgaard. Åh, han bor det her. Jeg kan godt komme ud af den der. Vi skal lige ind til receptionen først og melde vores ankomst. Nu er det, du skal have din hue på igen. Der har man tydeligt en forskel her, man kan det her i udvendige siden, de har skrevet det her. Ja, okay. På en af siderne er der i hvert fald en rigtig voldsom kollaps. Ja. Sandsynligvis indvendigt her, hvis det er markeret rigtig godt. Ja. Og det er pænt i halvdag. Ja. Men er det ikke er det rundt lige fra? Ja, det er okay. Kollapset ledet. Men noget her imellem, der ikke er knogle, i hvert fald det er ledet. Ja, ja. Det er klart. Kommet på hovedet hernede. Prøv at se her, hvordan fornemme, at der foregår noget i knoglen her. Ja, jeg kan godt se det. I den nederste del af kronen, samt det. Det er sådan delt op i kronen. Ja, lige præcis. Og det er nogle små mikrofrakturer, fissurer, så får alle mig i knoglen her. Det er helt
præcis på de skrå her. Ja. Suser rundt her, hæfter lige her. Ja. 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 Vi har lagt en børklade på Kasper. Ja. Lige her, ikke? Jo. Så lige under kodeledet og under gaffbold, så kan lige græne. Ja. Lige stille. Hallo. Og så har vi de to led, jeg viste dig der. Ja, det er nemlig det nederste. Det var det her. Ja, det her jeg havde jeg på det billede ved lige forfra, ja. Hvor helt nede i bunden, hvor vi lige havde det her med nede i bunden, hvor der stod ansager her. Ja, lige præcis. Og det der var der sådan, det så knap så godt. Ja, det så sådan lidt. Ja, hvor det sådan har lidt hakket lidt. Musik med, hvad skal man sige? Ja. Det er det område. Det er det område, ja. Vi starter med det sådan. En på en på midten. Nu har vi lige præcis 600 kilo. Jamen, der kom en hestrailer. Nå, jamen, hvad dommen er? Jamen, dommen er, at det både er gigtforandringer, og at hans ledbrugskæde, der er ved at smuldre ned mellem ledene. Jeg fik nogenlunde den besked, som jeg havde forventet. Den var ikke fantastisk god, men det kunne så være, han skal ikke aflives. I hvert fald ikke endnu. Så vi har ham med hjem, hvilket er rigtig godt. Men han bliver højst sandsynligt aldrig rigtig ridehest igen. Han må godt bruges til tur og sådan noget. Og så kan man håbe, at hans gigt det bliver stift. Og at hans ledbrug skal vi sige, ja, det kan ikke komme nyt, men simpelthen at der kommer ro på. Så det ikke gør ondt mere, så han har fået noget smertestillende, og så er han blevet scannet og fået lagt blokader. Og ja, så må vi tage ham hjem, og så må han blive hygge- og skovtrushest, og han må gerne gå på fold heldigvis sammen med Peter, så det kommer han til fra nu af. Og ja, så må vi vente og se, om han bliver rengående. Det er det eneste, der er. Vi holder lige pause nu, og mange de spørger nok, hvordan jeg har det med, at Kasper han ikke bliver ridehest, og det har jeg det indtil okay med, jeg var forberedt på det. Lige meget hvor hårdt det er, så er jeg bare glad for, at vi kom hjem igen. For mig har det aldrig handlet om, at han var den bedste, eller den dygtigste, eller den der vandt mest, det har aldrig sådan været mit fokus, så ja. At vi bare kan redde ture, og vi kan hygge, og jeg har nogle tricks, jeg gerne vil lære ham, så det her, det er okay, og jeg er bare så lykkelig, for at jeg har fået ham med hjem igen, så det er det vigtigste for mig. Hej Bøffe! Hej! Og lille Bøffhest er kommet tilbage i sin boks. Hej Skida! Skal det have en god idé? Ja, jeg er jo glad for at være kommet hjem. Ja. Hvor du har fedt det så pænt over. Men det plejer den at gøre. Du er lige en sender, du var sød. Ja, han synes du var sød, han kunne få lov til at barbere dine ben, uden at du sagde noget. Hvor er det godt, jeg har fået dig med hjem igen. Ja, du skal blive. Ja, du er så. Kig det ud på. Hvor er du flot.